så synger jeg. Nej. Sig til de andre, at jeg er på vej. Gider du godt stoppe det? Der er venner drop og ting, jeg skal se. Kåre, hold op med at synge. Min himmel er blå nu, at jeg er på vej. Og jeg glæder mig til det, der skal ske. Sig til de andre, at jeg er på vej. Og jeg nyder hvert et skridt, jeg tager. Der er sol overalt, nu er jeg på vej. Og jeg smiler til alt det, jeg har. Det er dejligt at rejse afsted med en ven. Til trods for, at vi langt fra er ens. Så jeg siger, Og historier fra vores rejse spreder smil. Og mit hjerte svæver. Så sig til dem, at jeg er på vej. Jeg takker for alt det, jeg ser. I den stjerneklare nat holder månen vagt. Så hvordan kunne man ønske sig mere? Hverken sne eller regn kan ryste mig. For solen vil snart skinne her. Og den sommerlune vind mod din kind giver hjertet vinger. Og nu er jeg, hvor jeg helst vil være. wow! Og jeg er på vej nu. Uden tøven. Jeg er på vej nu. Hey, vent lidt. Hvordan går et bjørnefyr? Og mini-bjørn. Øj, jeg vidste ikke, du havde en lillebror. Han sød, var. Ja, faktisk så han bare en Okay, der er den her jæger, som jager os. Og vi har tænkt, vi tænkte, om vi måske kunne hægte os på jer, ikke? I ved, sådan Ja, os bare fire hægte os på, Ja, sådan, det kunne være sjovt, ikke også? Og hvis jægeren så indhentede os, Så kunne du æde ham. Ja, det var altså det, vi tænkte, ikke også? Vi rystede jægeren af os under gletsjeren. Så du tror ikke, han følge dem der? De er godt nok flotte. Jeg har en idé. Okay, det her er rimelig vildt. Flyt dig så. Jeg styrer. Hvornår er det så min tur, hva'? Det er ikke så nemt, som det ser ud. Hold nu bare øje med, hvad jeg gør, Okay. okay? Kan du så ikke finde et bagsæde eller noget? Jeg ligner et bytte, du har nedlagt.